Yes, så er den røde lampe tændt. Jamen så velkommen til det her møde i Danske Sportsjournalister. Mit navn er Anders Kamper, og jeg sidder i bestyrelsen i foreningen. Og dagens lille arrangement her er, at prismodtagerne eller den gyldne pen i 2024 vil fortælle om deres arbejde med stadionprojektet, byggeriet, hvad det nu skal kalde det, i Aarhus, som de har fået prisen for. Og de tre her er Mathias Masnikar Hansen og Dennis Bjerg Christensen og Kim Robin Gråhed. Velkommen de her. Takker. Ja, tak. Og velkommen til de her par lyttere og seere, der er med rundt omkring. Og som sagt, så bliver den her også lagt på vores hjemmeside, så alle bagefter kan gå ind og kigge og se med og høre, hvad vi har snakket om. Kan I ikke bare sådan for os alle sammens skyld lige fortælle os, hvad det er, I har arbejdet med det sidste par år, og hvornår det nu egentlig startede? Værsgo. Jo. Jamen, man siger, det hele er jo, at det handler lidt om, kan man sige, en stadionhistorie i Aarhus. I 2000, der byggede Aarhus et nyt stadion, hvor der var en løbebane rundt om. Der er lidt genlyd her, jeg går lige ansted her. Ja, jeg lægger godt mærke til det. Også er der koncentreret sig, når man kan høre sig selv hele tiden. Ja. En sekund forsinket. I år 2000, der byggede Aarhus et nyt fodboldstadion. Og der var en løbebane rundt om, som ingen rigtig elskede, for at sige det lige ud. Det var en tid, hvor atletik var lidt større i Danmark, end det er nu. Men det blev egentlig hurtigt sådan en fortælling om, at Aarhus børn de havde et rigtigt fodboldstadion. Og nogle gange, hvor der var valg, så var der nogle politikere, der var lige ude at sige, at nu synes de, at de her AGF-fans, de fortjente et nyt fodboldstadion. Men når det kom til stykket, var der ikke rigtig nogen, der gjorde noget ved det. Og det blev egentlig bare til den her sådan lidt klagesang om, at det kunne være fedt, hvis Aarhus fik et nyt fodboldstadion. Og så i 2014 fik AGF jo en ny direktør i Jakob Nielsen. Han kom op fra Randers, som lige havde bygget et nyt fodboldstadion op i Randers, som egentlig var ret klar i mailet for at sige, at det var det elendige stadion, AGF de havde, og det synes jeg, man skulle prøve at kigge på og gøre noget ved. Og kan man sige, hvad det så ikke var så synligt dengang, men som vi har skrevet om efterfølgende og erfaret efterfølgende, den daværende borgmester Jakob Bundsgaard, han arbejdede også meget internt på, at han ville også godt have et nyt fodboldstadion. Også lidt, tror jeg, som sådan lidt kan man sige, de her politikere kan godt lide at have sådan et aftryk, de har sat på byen, ikke? Man kunne godt tænke sig, at det var ligesom en af de ting, som han havde tilført til den her by, at AGF havde fået et nyt fodboldstadion. Så de arbejdede lidt i kulisserne allerede der, kan man sige, 2014, 15, 16-agtigt, med de her, kan man sige, idéer. Og der blev sat nogle tribuner op ude på kan man sige, på det stadion, de er, som var helt tæt på banen og så videre. Så der var sådan nogle små bevægelser. Og det skrev vi om sådan en gang imellem, men altså, det var jo, vi havde egentlig lært, at det var sådan lidt en fantasi, det her med, at der skulle komme et nyt fodboldstadion. Så det var egentlig ikke sådan noget, vi sådan tog særlig meget ind, når der var et eller andet frisk politiker, der lige synes, at nu synes han lige, at han vil vende lidt stemmer på og sige, at der skulle komme et nyt fodboldstadion. Men da vi så er fremme i, jeg tror det er 2018, der er der nogle sådan driftige investorer i Aarhus, der ligesom nedsætter en arbejdsgruppe med alle de her sportsfolk, der er omkring AGF's fodboldstadion. Der ligger jo alle mulige andre ting, også atletik og badminton og volleyball og alle mulige forskellige sportsgrene, cykling. Og han nedsatte alle de her sportsgrene for ligesom at sige, hvad kan vi egentlig, hvis vi skal bygge det her fodboldstadion, hvad kan vi egentlig helt seriøst gøre? Og han kiggede på, hvad er jeres ønsker, og hvordan kan vi finansiere det her? Og han kom til med en plan, at hvis man byggede en masse lejligheder op på Væddeløbsbanen, som ligger lige ved siden af fodboldstadion, jamen så vil man faktisk kunne, kan man sige, få et nyt fodboldstadion helt gratis, eller hvad man skal sige. Altså man havde solgt de her byggegrunde, og så på en måde vil det hele kunne køre rundt. Og der kan man sige, der er jo selvfølgelig ikke noget der i den her verden, der er gratis, for der var jo lige de her byggegrunde, der skulle placeres op på Væddeløbsbanen, som så skulle flyttes ud af byen. Og det er jo det område, der hedder Højbjerg i Aarhus, som er sådan et dekadent område, vil jeg sige. Så der var en masse borgere i det område, som det var ikke lige det fedeste, de har hørt, at der skulle bygges en masse højhus lige i deres baghave. Og der er også Karin Salling, som er en af byens helt store driftige erhvervsfolk, som har Salling Group med Bilka og så videre, og har rigtig mange penge i ryggen.
hun kan rigtig godt lide hestevedløb og hestesport. Og det er jo sådan den uofficielle fortælling her, kan man sige. Det er aldrig rigtig blevet bekræftet, men da vi er fremme i 2019, hvor borgmester Jacob Bundsgaard offentliggør, at der er 2 donatorer, der har lagt en 250 million hver, der er hun den ene fra Sallingfondene, og så Henrik Lind, kan man sige, en AGF-fan, egentlig mest i den her sammenhæng, men som har tjent rigtig mange penge i sit private erhvervsliv. De er gået ind med 250 million hver til det her projekt, og Aarhus Kommune går så også ind med 250 million, så man har 750 millioner i alt. For ligesom at bygge både det her fodboldstadion, men også alle de her afledte ting. Det kommunen skal stå for. Altså, der skal jo bygges et nyt atletikstadion, når man nu fjerner løbebanen ind fra stadion, og der er også nogle få andre ting, der ligesom skal laves af den her plan. Ikke? Og der tænker man, jamen, så har vi 0,5 milliard til at bygge et fodboldstadion, og vi har 250 millioner til at rette op på de skader, vi selv laver, eller hvad man skal sige. Ikke? Og man kan sige, det er jo sådan her, hvor vi så kommer ind i billedet. Vi er selvfølgelig med til de her pressemøder og sådan noget, men det er egentlig ikke sådan noget, der fylder sådan specielt meget i vores arbejdshverdag. Selvfølgelig er det en stor historie, hvis AGF får et nyt fodboldstadion og så videre, ikke? Men den her, kan man sige, kritiske dækning, som vi så har lavet sidenhen, er egentlig ikke startet på det her tidspunkt. Vi følger det bare sådan lidt på siden, og også sådan rent lavpraktisk ind på vores redaktion. Altså vi tre her er jo en sportsredaktion, eller det der, kan man sige, de sørgelige rester af en sportsredaktion i de tider, vi er i. Men man kan sige, mange af de her ting i starten, det bliver behandlet over i byrådet, hvor vi har selvfølgelig en politisk redaktion på avisen, og det var egentlig dem, der tog sig af nogle af de her ting, når du skulle lave sådan en lokalplan og sådan nogle ting. Fordi det hele var jo sådan meget, meget ukonkret i starten. Selvom der var nogle penge, jamen så det gamle ting var der stadigvæk, man jo ikke drev det ned eller noget som helst. Men kan man sige, løbende blev vi så taget med på rådet af de her politiske journalister, for ligesom at få den her AGF-vinkel på tingene. Det er så i første omgang, da politikerne så fremlægger det hedder Kongelunden, hele det her projekt her. Da de så fremlægger en plan for, hvad der ellers skal ske ud over det her fodboldstadion. Der skal man lave nogle andre ting, og man vil så placere det her atletikstadion over på, hvor cykelbanen er i dag. Og den historie opfanger vi inden det her pressemøde, at det skal ske. Og det er sådan noget, hvor man er lidt ked af politisk egentlig at få det sagt lige ud, at så mister vi så en cykelbane. Og det er sådan, det er holdningen lidt over. Og de har ellers lavet det her helt store pressemøde, hvor de gerne vil fortælle om nogle grønne enge og nogle broer og så videre. De har lavet et område her, og det tror jeg, de havde håbet, at det var så det, der blev historien, at hvor bliver det herligt at gå rundt i det område her, rundt om det fodboldstadion. Men vi sætter ret meget fokus på, at hvad så med folk, der kører banecykling? De har jo ikke nogen hjemmebane længere, og det er faktisk sådan, at der findes slet ikke banecykling i Jylland, udover den i Aarhus, så det er ikke sådan, at man bare lige kunne tage et andet sted hen og køre banecykling. Der skal man faktisk hele vejen til Odense, men lige om lidt, når de nedlægger cykelbanen. Og det var sådan den første gang, hvor vi sådan fik, kan man sige, sådan måske lidt en fornemmelse af, der er et eller andet i den her proces, som ikke nødvendigvis er, som den skal være. Og der er faktisk noget... Hvor er vi årsagsmæssigt, der I kommer sådan, der I træder ind der, hvor er vi årsagsmæssigt cirka? Det er 21-22, så sådan 3-4 år siden. Og der begynder vi ligesom at kigge på, hvad er der egentlig ellers i det her projekt, som, kan man sige, hvis de laver det her nummer, tillader mig at kalde det på cykelfolket, som det skal lige siges, de havde lovet til at starte med, at der ikke var nogen, der ville blive stillet dårligere. Og det må man jo sige, at cykelfolket blev, når de mistede deres cykelbane. Så begynder vi egentlig at kigge ned i, hvad er der egentlig ellers i de her ting. Og så kan man sige, jeg har næsten sagt resten af historien, men de har i hvert fald skrevet 300 artikler efterfølgende om alle de her ting, som vi så har oprullet efterfølgende, ikke? Jo, så man kan jo sige sådan overordnet, som Dennis også er inde på, altså vi er gået fra ligesom at kigge på det hele fra sidelinjen og måske være lidt uinteresseret til at starte med, til at stille og roligt at blive involveret i det via den politiske redaktion, og så være med til nogle pressemøder til sådan faktisk her, netop for en 3-4 år siden, ligesom gå ind og sige, det her det vil vi gerne dække, for vi synes det er interessant, og vi har nogle kompetencer i forhold til
og dække også nogle kilder i miljøet, og både omkring cyklingen og omkring atletikken og omkring fodbolden hele vejen rundt, som vi kan gøre brug af, også ind i byrådssalen. Og så har vi jo egentlig her de seneste 3-4 år siddet på den her dækning, og derfra har vi jo ligesom gravet os rigtig meget ned i aktindsigter, i rapporter, i dagsordner, referater osv. Og så går der jo fuldstændig sport i det, og blive god til ligesom at finde historierne. Og det er jo bare, altså, det er jo bare en gave af historie. Man tror, det er løgn nogle gange, når man læser nogle ting i nogle af de her referater og dagsordner, hvordan historien nærmest bare står skrevet, altså i en linje eller i en sætning, ikke? Altså, og derfor så er det egentlig bare kørt af sig selv. Jeg vil faktisk sige, nu siger Dennis, at vi har skrevet omkring 300 artikler, men vi kunne nok have skrevet det dobbelte, hvis vi har haft tid til det, for vi har også dækket alt andet sport ved siden af, primært AGF selvfølgelig, men også det sport, vi hele tiden har dækket igennem alle årene, med kampe og basketkampe og så videre, ikke? Så jo, det er også en proces, vi har været igennem, og vi har skulle lære det her med at søge aktindsigt helt fra bunden af, og hele det politiske spil, og hvem skal man snakke med, hvem skal man hive fat i, når man skal have den og den oplysning og så videre, ikke? Så det har været learning by doing, må man sige. Ja, og så har det jo bare udviklet sig endnu mere hen over årene. Som Kim siger, så bliver det vildere og vildere nogle gange for hver gang, vi har læst en byrådsdagsorden. Vi har brugt rigtig, rigtig meget tid på at gennemlæse rigtig mange tunge dokumenter, rigtig mange aktindsigter, rigtig mange tekniske og til at starte med måske lidt uforståelige dokumenter. Vi har været nede i tekniske analyser, vi har været nede i jordbundsprøver, vi har sågar på et tidspunkt læst om en sjælden frø. Der er ikke det område, vi ikke har været nede og vende i. Og det er fordi det hele jo på en eller anden måde refererer til det her stadionbyggeri. Som Kim også lige rigtig får sagt, så har vi brugt helt ufattelig meget tid på det. Men vi har også givet os selv helt ufattelig meget tid, og givet os selv plads og overskud til, at vi skulle arbejde med det her, og prioriteret at skulle arbejde med det her, fordi vi synes, at det her har været enormt vigtigt at arbejde med, og har jo så også gjort det på den hårde måde, og brugt rigtig, rigtig mange timer på at læse dokumenter og rapporter på 50, 100, 200 sider, som vi er blevet klogere af, og som vi har kunne formidle videre til vores læsere. Ja, og det er en af de ting, vi har snakket om her op til det her, når vi nu skulle lave den her lille snak her. Hvad kan folk tage med, kan man sige, og lære af, og måske de vil lave det i deres eget dækningsområde. Det her med, at det er jo ikke sådan, at der er nedsat en gruppe på vores avis på et tidspunkt og sagt, at nu skal I så dække det her stadionprojekt, og se, hvad I kan få ud af det, og vi forventer en forside hver anden uge, og bla bla bla. Altså, det er også noget, der kan man sige løbende er kommet og taget om sig, og så er det klart, at jo mere man har sat sig ind i det, jo nemmere er det jo nogle gange også at se historierne i de her rapporter, der kommer. Det hænger jo ikke sammen, fordi de penge skulle have gået til noget andet, eller det er det modsatte af, hvad de sagde sidste gang, eller hvad ved jeg. Men jo mere man er inde i det, jo nemmere er det jo ligesom at se de her ting, ikke? Og man kan sige, sådan er det jo sikkert også med mange andre chefer, at i starten, der vil de jo helst egentlig have, at vi laver noget, som man kan se et resultat af med det samme, ikke? Men der har vi ligesom insisteret på, at vi ligesom kunne mærke, at der er et eller andet i det her, som kan man sige, både er sådan rent demokratisk, ikke helt hænger sammen. Der bliver brugt nogle penge, som man ikke har lyst til at oplyse borgerne om, at man egentlig bruger. Og der er jo også en masse læsere, som det kan vi jo fornemme, når vi laver artiklerne, som er voldsomt interesseret i det. Så det er nogle, kan man sige, nogle gode historier, men det er klart, mange af de her mere klassiske sportshistorier, vi har lavet normalt, altså med at tage ud på Fredensvang og snakke med en spiller osv., det er jo noget mere rutine og noget nemmere for os at lave, ikke? Det kunne man jo nok lave hurtigere, hvis man kan man sige, man i går så bare brugte sin dag på det. Så det er jo ikke sådan, fordi det måske har været den nemme vej at komme rundt om sin arbejdsdag på, men man vil ligesom kunne mærke, at det skal også laves, og det har vores chefer så heldigvis også med tiden ligesom kunne se, at det giver faktisk mening, at de her ting bliver lavet, og så giver os lov til at lave det selvfølgelig. Og der tror jeg faktisk, det har været en fordel, at vi kommer fra langt hen ad vejen, i hvert fald fra sportsjournalistikken, og at vi er vant til at arbejde her i Aarhus, især i forhold til AGF. Altså vi er også vant til
at få nogle tæsk af læsere og også af kilder, ikke? Men også at være kritiske i vores tilgang til fodboldklubben med AGF her i Aarhus. Og det har der også været brug for her i den her proces, for der har også været en modstand den anden vej fra politisk side og fra AGF's side i forhold til nogle af de historier, vi har lavet. Og der skal man jo være lidt hårdhudet på forhånd i forhold til også at stå imod en gang imellem, når der er kommet et pres også fra embedsmænd og så videre i forhold til nogle af de ting, vi har skrevet eller vi har haft på vej, hvor de har kunne fornemme, at der var noget på vej. Ikke? Og der tror jeg egentlig, at den øvelse, og vi har været i sportsjournalistikken i rigtig mange år, og arbejde op til deadline, ikke blive presset over de ting, eller der er et modtryk fra kilder, det har egentlig været en fordel, hvor vi bare har kørt på, fordi det har jo ikke altid været populært, det vi har skrevet. Og vi kunne se lige over til Rådhus herfra, og der er heller ikke langt ud til AGF. De har ikke altid været ligeglade for det, vi har skrevet, men vi har kørt på alligevel i hvert fald. Hvad var det for en historie, eller kan I huske tidspunktet, hvor jeg tænkte, der er noget her, vi skal... Altså, hvad var det, der gjorde, at jeg tænkte, der er mere i det her, end bare i stadionbyggeri og nogle penge? Kan I huske sådan nogle tal, eller en dato eller noget? Jeg kan huske en historie fra 2021. Det er lidt før det her, jeg fortalte om tidligere med cykelbanen. Det er så i forhold til selve fodboldstadion. Men hvor, man kan sige, at det nye fodboldstadion skal jo ligge der, hvor det gamle lå. Det er sådan, det er nu. Men lige pludselig så har vi nogle rigtig gode kilder, der fortæller os, de har faktisk arbejdet rigtig meget på, at stadion skulle ligge et andet sted, lige inde kan man sige, i skoven ved siden af. Så man sådan set vil lade det gamle stadion stå og være atletikstadion, og så vil man bygge et helt nyt fodboldstadion inde i skoven. Men Miljøstyrelsen havde givet afslag på det, fik vi at vide den her kilde. Men det kunne vi da lige tjekke lidt op på. Og det får vi så lavet en historie på, at man kan sige, at borgmesteren han, kan man sige, havde forsøgt at flytte det her stadion ind i skoven, men jeg har så fået afslag over ved Miljøministeriet. Ja, fordi det er en fredskov. Ja, fordi det er en fredskov, så man må ligesom ikke fælde nogle træer og sådan noget. Men man kan sige, balladen kommer jo af, at han jo ikke rigtig orienteret byrådet om, at det er sådan, det har han egentlig arbejdet på. Han tænker ligesom, at nu bliver det jo aldrig sådan noget, så er der jo ikke grund til, at jeg fortæller omverdenen om det her. Men det kommer jo selvfølgelig frem i det, vi så skriver om det, så kommer der jo en ret stor ballade om, at er nu det, og havde vi ikke alle sammen aftalt, at det skulle ligge der, og hvorfor skulle det ligge derovre? Man kan så se i bagspejlet i forhold til den økonomi, der er gået helt galt nu, der havde det jo nok været en meget god idé, udover at fælde træerne selvfølgelig, men der kan man sige, mange af de penge, man har brugt nu, har man jo brugt på de her erstatningsfaciliteter osv., det har man jo blevet fri for med den løsning der. Men det var nok første gang, hvor vi ligesom kiggede på hinanden og sagde, at altså, jeg tror egentlig, vi måske lidt naivt bare havde tænkt, så går der 4 år, så har de bygget et fodboldstadion. Det er fint. Altså, det er jo ikke sådan, vi bare havde tænkt, der foregår garanteret noget, når de bygger sådan et fodboldstadion der. Men det var sådan, der gik det måske, den der naivitet blev taget lidt fra sig, at okay, det kan være, at vi lige skal holde lidt øje med, hvad der rent faktisk foregår her. Og der er det her politiske spil, og man kan sige, med alt det, der egentlig er, kan man sige, galt med det her fodboldstadion, den proces, er jo det her med, at man blander nogle kommunale penge, noget politisk spil, sammen med nogle donatorer, der har givet nogle penge, og så sammen med en privat erhvervsvirksomhed, AGF, som kan sige, en kommune ikke må støtte, men så må de godt støtte den lidt alligevel på nogle forskellige vilkår. Det er jo hele den sag, kan man sige, som der ligger rigtig, rigtig mange historier, som vi har skrevet rigtig mange historier om, fordi hvad må man, hvad må man ikke, og så videre, og ikke mindst, hvad har man lyst til at oplyse borgerne om, mens man gør det. Og der er jo rigtig mange spørgsmål i det her. Omkring internt i jeres hus der, og bare lige for at vende tilbage til det, hvordan fik ikke overvist det, eller der er meget arbejde i det, men det der med, at det ikke er den kommunale redaktion, der tænker, men det her det er også en meget politisk sag, fordi der er økonomi og økonomiudvalg og borgmestre og politikere og deres netværk, og hvor I så siger, nej, det er sporten, der skal sætte den her. Var det en kamp, eller var det bare at sige, den tager vi, fordi det også er en sportsvinkel, eller hvordan foregik det? Ja, men jeg tror egentlig, det var ikke sådan, vi havde sådan et møde, hvor man tænkte, det var der, det så blev afgjort. Det var sådan, som vi sagde tidligere, den her lidt løbende proces, og så tror jeg egentlig, de her politiske journalister, vi har, de kunne godt fornemme, at både at vi måske havde en lyst til at lave tingene, men også, vi havde ligesom vi havde et forspring på nogle af tingene, fordi vi kendte en masse af de her kilder, der var i spil i forvejen, og kendte selvfølgelig også betydningen for AGF og så videre, og kunne skrive lidt nemmere om den del af sagen, hvor det er klart, at alt det her politiske spil, hvor ting blev besluttet, det vidste vi ikke så meget om. Så det er egentlig været sådan lidt en løbende proces, og der er ikke sådan været en modstand, kan man sige, mod de politiske journalister, vi har, hvor de tænker,
vi vil blive ved med at skrive det. Altså tværtimod har de faktisk været ekstremt gode til ligesom at også komme og hjælpe, og vi kan nogle gange spørge dem, altså nu står der, at den her skal i det her møde eller et eller andet. Hvad betyder det egentlig? Og er det en stor ting, eller er det en lille ting, og så videre, ikke? Ja, og det kan jo godt være en svær øvelse, det her med at gå ind på andres stofområder. Men jeg føler netop, som Dennis også siger, at det har været en løbende proces, ikke? Hvor det er kommet sådan stille og roligt, og der har været en accept af, at vi kunne bidrage med noget, og så er det sådan mere og mere over i vores retning, ikke? Til nu her de seneste år, hvor det vi nærmest har fornemmet, at de har stået og klappet os på skulderen, og bare bakket op omkring, at det er jo ligesom os, der overtog den del af dækningen. Et langt sejt træk, ikke? Men det er egentlig gået overraskende nemt. Jeg tror, det kunne være meget værre, hvis de var nogle andre typer, dem der har dækket politik her i Aarhus, og var meget mere ærekære omkring deres stofområde, ikke? Jo, og så er det ikke nogen hemmelighed, at vi har haft et par rigtig gode kilder på det her, som vi også blandt andet kender fra sportens verden, som jo de her politiske journalister ikke, kan man sige, har haft nogen chance for at have. Og det er klart, at de her kilder har jo været fortrolige med os, så det er jo ikke sådan nogen, man bare lige kan give videre. Så det hænger også lidt sammen med, hvordan det ligesom endte med, at det er jo tit ligesom os, der kom med nogle informationer, som de ikke havde, og dermed kunne lave de her historier, ikke? Så har der også været nogen på den politiske redaktion, der ligesom har lavet andre vinkler, eller har I ligesom taget, vi tager alt for at vide, hvad der bliver skrevet, hvem der siger hvad, eller hvordan har det været noget on the side? I dag er det sådan, at han har sagt, at der ikke er nogen, der må skrive noget, uden at vi lige har, at vi vidste om det, for ellers så ender det lidt noget bøvl, hvis vi har planlagt at skrive om det senere eller et eller andet. Men det er måske kun 1 til 2 år, det har været sådan. Altså, indtil da var det sådan lidt løbende, hvis det så nogle gange så sker der jo noget på et byrådsmøde eller et eller andet, hvor det bliver omtalt, ikke? Hvor en politisk journalist godt kan finde på at skrive om det. Men netop fordi, at det blev lidt noget rod nogle gange, når vi måske havde gang i den historie i forvejen eller et eller andet, ikke? Så har vi aftalt, at nu ligger det over ved os, og så andre må meget gerne skrive om det, hvis de har en vinkel på det, men vi skal lige have afstemt det, sådan at vi ikke sidder og skriver, eller arbejder på tingene 2 forskellige steder, ikke? Og hvorfor blev det alle 3? Hvorfor var det ikke bare 1 eller måske 2? Hvorfor blev det alle 3, som kastede sig? For det er jo også voldsomt at belaste alle. Eller er I 3, eller mange af jer på redaktionen? Det er jeg ikke helt klar over. Ja, vi er 3, ja. Ja, 3, okay. Det er jo så også voldsomt at inddrage alle 3 i det. Men jeg tror bare, vi har opdaget, at altså, hen over årene, at det har været en styrke at være et hold. Altså at stå sammen 3, både i forhold til den modstand, der kan være nogle gange, men også i forhold til, at man ikke, altså en journalist vi ikke kunne kapere alt det her, og læse alle de her rapporter, og hele tiden være inde over dagsordner i byrådet og så videre. Så jeg synes, det har været en kæmpe styrke, at vi har været os 3, vi har kunne hjælpe hinanden, vi har kunne diskutere vinkler, og så er det selvfølgelig altid måske en, der har haft styring på enkelte artikler og skrevet dem, og så er der en anden, der har haft styring på nogle andre emner, ikke? Så vi har også sådan delt det lidt op hen ad vejen, ikke? En har skrevet meget om klima måske, og en anden har så gået ned i nogle andre ting omkring det mere sådan byggetekniske og så videre, ikke? Men vi har hele tiden støttet hinanden og ligesom vidensdelt i forhold til rigtig mange ting, så det gav rigtig god mening, at vi så ligesom også begyndte alle 3 at være på byline, ikke? Så jeg synes, der har været rigtig mange gode synergier ved at være 3 og støtte hinanden på den måde. Så hver historie har der været 3 bylines på, ligesom for at indikere, I fælles om det? Ja. Har I haft noget? Undskyld. Nej, det var egentlig bare, vi har jo egentlig også, som Kim sagde tidligere, vi har jo skulle passe vores, kan man sige, helt normale arbejde ved siden af. Så det er jo også sådan lidt nogle, der dækker vi jo forskellige sportsgrene også, ud af at vi alle sammen skriver om AGF, ikke? Så der er også nogen, der har været mere spidsbelastet end andre på forskellige tidspunkter, og så har det været oplagt, at nogle andre så lige dækkede Kongelund på det tidspunkt, hvis nogen havde travlt med noget andet, ikke? Så på den måde har det også været rigtig fint, at alle ligesom kunne gå til det. Fordi det er klart, at nogle af de her historier med Kongelund, det er sådan nogle, hvor altså byrådet de holder en debat en eller anden dag, så er det den dag, vi skriver om det. Og andre ting er jo sådan noget, vi selv graver frem, og der bestemmer vi jo lidt mere selv, hvornår vi lige har lyst til at bringe det, ikke? Og der er det jo klart, det der med, at vi kan dække ind for hinanden, og hvis der er en, der er på ferie en uge, eller hvis der opstår noget sygdom og sådan noget, så går det ikke bare i stå, fordi at så er ham, der normalt har det, han er der ikke. Altså vi har hele tiden så kunne arbejde videre, fordi vi har været meget åbne over for hinanden omkring stof og vidensdeling og så videre, ikke? Og sende aktindsigter på kryds og tværs til hinanden, så alle var informeret og hele tiden havde læst op på, hvor sagen er stået, ikke? Ellers så var der kommet for mange huller undervejs, så det har vi egentlig undgået ved
og sige, at vi skulle være 3 mand og hele tiden køre det samlet. Jeg ser faktisk netop det der som den aller største styrke i det, vi har lavet overhovedet. Vi har brugt rigtig meget tid på det her hver især, men vi har også brugt rigtig meget tid på hele tiden at holde hinanden ajour på, hvad det er, vi er i gang med. Og som Kim siger, så er det jo ikke helt urealistisk, at der er nogen af os, der går på ferie en gang imellem. Jeg har sågar endda været på barsel på et enkelt tidspunkt, og alligevel så følte jeg kunne følge godt med i, hvad der foregik for mine kolleger, og det har gjort, at hver evig eneste gang, der har været noget, hvor man lige pludselig sad i det på en dag, hvor man var alene på vagt, så var man stadigvæk opdateret i, hvad det var, der skulle foregå, fordi man var opdateret på, hvad de andre 2 havde lavet, og vice versa. Og det synes jeg har været den allerstørste styrke i det her. Det er det, der har gjort os rigtig dygtige i min optik. Har I haft nogen rollefordeling, udover at I har været 3, men har I haft nogen, der siger, at jeg tager sådan, jeg tager aktindsigterne, og jeg tager, eller skrive, nogen har skrevet mest, og andre har skrevet til, eller hvordan kan I sige noget om det, eller? Ja, altså, det er klart, at nogle af de her kilder, snakker om, altså mundtlige kilder, de har jo nogen, de gerne vil gå til, eller hvad man skal sige. Det er jo ikke sådan, vi sidder og siger, at du må lige ringe til en anden i dag. Og der har vi jo hver især nogen, hvor man kan sige, der passer man ligesom lidt selv dem, man har, og så bringer man informationerne ind til bordet efterfølgende. Ikke? Og så er der nogle, kan man sige, nogle forskellige ting, som kan man sige, der, altså på en eller anden måde heldigvis, så er der nogle forskellige dele af det her, som interesserer os hver især. Mathias er for eksempel utrolig glad for jordartiklerne, og noget med prøver af jord og så videre, ikke? Og har pløjet sig igennem hundredvis af sider om det. Det er ikke nødvendigvis det, jeg sådan lige springer over, men så længe vi sådan kan fordele på den måde, der har det jo været fantastisk, ikke? Fordi det er egentlig også en af styrkerne, som Mathias også sagde, det her med, at vi byder nok ind med lidt af hvert. Hvis vi alle sammen vil det samme, så var det nok svært at dele op på den måde, tror jeg. Og det er jo ikke sådan, at vi altid er enige omkring, hvordan en historie skal skæres. Der har også været nogle gange, hvor vi har ændret på nogle ting, og så videre, efter en diskussion, eller efter vi har snakket om det. Ikke? Og det synes jeg også bare er en styrke, at vi er 3 journalister, der også har hver vores holdning til nogle ting, ikke? Og måske også nogle gange ser lidt forskelligt på, hvordan en historie skal skæres, eller bedst skæres. Ikke? Og det giver jo bare en god dynamik, synes jeg, alt efter, hvad det er for en historie. Hvad er det med det der jord, Mathias? Hvad er det, hvad er det, der fascinerer dig? Eller ja, det kan det være, men hvad er det omkring... fortæl lige det der jord. Hvad er det med det jord der? Jamen, en ting er jo jorden. Jeg tror, at hele det byggetekniske fascinerer mig, og det starter jo så nede i jorden, kan man sige. Jeg har tidligere i et år, dengang jeg var praktikant, faktisk brugt et år på et byggerimedie, inden jeg startede på sportsredaktionen her på Aarhus Stiftstidende. Det forklarer noget. Ja, der vil jeg sige, at det byggetekniske, det har fascineret mig. En ting er jorden. Jeg har også skrevet artikler om de trælameller, der skal være ude og pynte stadion, og den træsort, der skal pynte stadion, som er en speciel en af slagsen, og det må jeg da indrømme, at dengang jeg skrev det, der havde jeg ikke regnet med, at jeg ville få særlig mange læsere, men det var folk i den her by af urensagelige årsager også super interesseret i. Og det synes jeg egentlig bare har fortsat. For mig at se, så er der nogle byggetekniske og nogle arkitektoniske elementer, som er meget, meget interessante. Og så er det selvfølgelig ikke altid, det er altid lige sjovt at læse den supplerende geotekniske undersøgelse, som jeg også lige var igennem. Men jeg føler, det er en ret vigtig del af mit job. Også fordi, at en af de store historier omkring det her stadion, udover at det jo bliver fordyrende, så bliver det jo også forsinket. Og en af årsagerne til, at det bliver forsinket, det er jo, at der er rigtig meget blød jord lige nøjagtigt i det her område. Og det føler jeg blandt andet er en af mine pligter, at jeg kan være rigtig dygtig til både at læse om det, men også at forklare om det, og så i øvrigt også byde ind med noget over for både Kim og Dennis, så de også står rigtig godt belæste og belært i alt om jord. Vi har jo tit siddet sådan internt og joket omkring det her med,
hvordan det har udviklet sig at være sportsjournalist, i hvert fald på vores redaktion i Aarhus, ikke fra at køre rundt primært til kampe med fodbold, basket, håndbold osv., ikke til at skrive om jordbundsforhold og orkideer og flagermus og klima og jamen alt muligt, hvad der er brug for på et atletikstadion og Ole Rømer Observatoriet, der ikke vil have for meget lys i den del af Kongelund og så videre. Der har været så mange afledte historier af det her stadionprojekt, ikke? Også med andre sportsgrene og noget genhusning der. Og AGF, der skulle have et andet stadion, og skulle det være i Tilst, eller skulle det være i Vejleby? Altså, vi har været vidt omkring, må man sige, både geografisk, men også emnemæssigt, ikke? Og det har jo bare gjort det endnu mere fascinerende. Men det er jo også vildt, at man nogle gange sidder og skriver om nogle ting, som man ikke havde forestillet sig, at man ville skrive om for bare 3-4 år siden. Altså, det er jo vilde ting, man nogle gange sidder og dykker ned i som sportsjournalist, ikke? Men I har taget ansvaret på jer og har dækket, hvad skal vi sige, alle vinkler? Ja, det synes jeg. Vi har i hvert fald gjort vores, også inden for den selvfølgelig begrænsede tid, vi har hver uge til at dykke ned i de historier, vi har fundet mest interessant, ikke? Og så, som jeg også sagde på et tidspunkt, der er altså også mange historier, vi aldrig har fået skrevet, som vi har snakket om, dem skal vi også lige have skrevet i næste uge. Der er rigtig mange historier, det er der stadigvæk, som vi skubber foran os, fordi vi simpelthen ikke har tiden til at lave dem, eller haft tiden til at lave dem, ikke? Så set ud fra det, er det jo alligevel vildt nok at tænke på, at man har lavet omkring 300 artikler, fordi det er mange, når man også har dækket almindelig sport ved siden af, synes jeg. Er det noget, Dennis? Nej, det var... Nej, okay, godt. Meget enig. Et par... I snakkede om modstanden sådan fra embedsmænd, eller det nævnte du sidste, eller for lidt siden, Kim. Hvor har den største modstand været? Fordi der er jo interessenter her med fonde og klubben og politikere og embedsmænd, alle mulige. Hvor har den største modstand egentlig været? Fordi der er vel alle mulige interessenter. Ja. Jamen jeg vil sige, kan man sige, i dag, her det seneste halvår, der er der jo ligesom kommet sådan en forståelse af, at alle er enige om, ja, det her det er en skandale, det er blevet alt for dyrt, og det er forsinket, og alle de her ting, som man kan sige, man ikke skal bruge tid på at overbevise folk om, at der er et eller andet helt galt her. Men der var jo flere år, hvor, når vi skrev det her, så kan man sige, de mest hardcore AGF-fans, vi underholder nogle gange med, at vi jo nogle gange føler, at vi kan skrive om, at en AGF-træner, han har slået en af spillerne ihjel, og alligevel vil nogen kunne argumentere for, at han har altså også været irriterende, ikke? Så det er egentlig fair nok, at han blev slået ihjel derude. Det kan være hårdt nogle gange at skrive de her kritiske artikler om en fodboldklub, som folk har det her meget loyale tilhørsforhold til, ikke? Og der har det været lidt bizarrt der med at skrive de her artikler om, at der er et eller andet ufint travlt med det her stadion, det glæder jeg rigtig meget til, og så bliver mødt af rigtig mange, der siger, hold jeres kæft, lad være med at skrive om det, agtigt, ikke? Men det har vi ligesom insisteret på, så det kan man sige, der er både sådan, kan man sige, for vores egentlige målgruppe, der har været lidt modstand, altså på nogle steder, der er også selvfølgelig været rigtig mange, der har været rigtig glade for, at vi har skrevet om det. Og så kan man sige, har det også taget nogle år, vil jeg næsten sige, at få AGF overbevist om, at det ikke var sådan en agenda om, at der ikke skulle være et fodboldstadion i Aarhus. Det har vi faktisk ikke nogen holdning til, og hvis det var, så havde vi nok en holdning om, at der skulle være et fedt fodboldstadion. Vores agenda har egentlig været at få det her, kan man sige, det der foregår frem i lyset. Og der har vi også mødt en del modstand, og man kan sige, så hele det her politiske spil, det er jo sådan et spil, vi slet ikke har været vant til, og det har vi bare skulle lære at kende i forhold til mange af de her forskellige byrådspolitikere, som jo kan man sige, stikker hinanden i ryggen for et godt ord, kan man sige, på kryds og tværs af sådan en byrådssal, ikke? Det er også sådan et spil, man lige skal lære at kende, vil jeg sige. Jeg vil sige, der skete noget helt konkret over for de her, den her del af AGF, fangrupperingen, som var meget imod os, og meget imod mange af de artikler, der vi skrev. Og der skete noget helt konkret i november og december måned, da det kom frem, at stadion blev 250 milliarder dyrere end det, der var først forventet. Der var mange, der begyndte at lave den udregning, der hed, at jamen gud, stiften havde jo sådan set ret i noget af det, de skrev. Og det er vi kommet en smule over nu, og det er jo næsten det mest... Det mest positive, en af de mange positive ting, vi kan tage med, det var, at vi også kunne overbevise dem om, at det her, det var en historie. Ja, det leder så over i det der med, at når I så også dækker AGF i så mange år, som I har gjort, og kender alle i klubben, og så skrive om stadion, og så skrive om kampene, og så komme på stadion om søndagen, eller hvornår du spiller, og så se mange af dem i øjnene. Hvordan har det været? Fordi der sidder jo hele raden af
af de folk, som I skriver tæt på og om, og deres beslutninger? Jeg har aldrig haft noget problem med det, men det er også, hvis man ved, at man har lavet et ordentligt stykke arbejde, og det er sagligt, det er redeligt, det man har lavet, så kan jeg jo kigge alle mennesker i øjnene, så må de gerne være sure på mig. Og jeg føler egentlig også, at altså, mange ude i AGF, vi ved, de ikke har været tilfreds nogle gange med noget af det, vi har lavet. Men der er trods alt også en vis klasse den anden vej. De kommer ind stadigvæk og giver hånd og hilser pænt. Det er jo ikke sådan, at vi ligefrem er blevet råbt af ude på stadion og så videre, hverken bestyrelsesmedlemmer eller direktører eller noget i den retning. Så der har også været trods alt en gensidig respekt langt hen ad vejen, selvom jeg også godt kunne mærke noget raseri en gang imellem. Ikke? Men det er det der med ligesom at vide, at man har lavet et ordentligt stykke arbejde, og man ikke og prøve at forklare, at man ikke er ikke ude på at forpure noget, men egentlig bare lægger nogle oplysninger frem. Det gør også, at det har ikke været noget problem for mig i hvert fald. Og sådan har det også været førhen, når man kun i anførselstegn dækkede fodbolddelen. Ikke? Det er ikke altid, at man har været lige populær ude i AGF, hvis man har skrevet en kritisk artikel, så det vender man sig egentlig til, når man dækker fodbold i Aarhus. Ja, det er jeg enig med Kim i, at man bliver nødt til at vende sig til det, men når det er sagt, så har der været de her snuppede ord en gang imellem. Altså, jeg kan huske en fra AGF's ledelse, der engang sagde til os, at det var jo vores skyld, at AGF ikke længere havde forpakning af det anlæg, der er derude. Også er en del af hele den her proces, ikke? Og det er klart, det er jo sådan en ret hård beskyldning at lige få skudt i skoene, og hvad skal man lige sige til det, ikke? Men man lærer ligesom at få lidt hård hud på fingrene, og fordi det, man kan sige, der er jo ikke andet at gøre, at man skal snakke med de her mennesker løbende, og jeg synes egentlig også, som Kim siger, at langt de fleste af gangene, der bliver det taget med sådan en vidsthed om, at det er spillereglerne, det er vores arbejde, vi passer, og så har de deres arbejde, som de passer. Bare lige, hvad er egentlig status lige nu? Hvor står det stadion lige nu? Økonomi, leje, kontrakt? Hvad kan I sådan lige give et overblik? Ja, det kan vi godt. Jamen, altså lige nu, der mangler de 35 millioner kroner. De har fundet nogle besparelser. Altså, der var de her 250 millioner kroner, som Mathias nævnte i november. Og så siden da har de jo så, kan man sige, kommet endnu længere bag budgettet. Men der har de så fundet nogle besparelser, fordi de vil ikke finde flere penge. Men de mangler så stadigvæk at finde besparelser for 35 millioner kroner til stadion. Det er penge, som alt hvad vi hører, bliver endnu større, når vi kommer lidt længere ud i fremtiden. Så det, som man kan sige, det bliver endnu dyrere, og det vil overraske os rigtig meget, hvis ikke det ender med, at man på et eller andet tidspunkt skal finde nogle flere penge enten i kommunekassen eller i nogle sponsorer af en eller anden art, som kan give nogle penge, ikke? Og rent forsinkelsesmæssigt, så er det jo lige nu januar 2027, men der har de allerede meldt ud officielt, at det godt kan være, at det bliver 2 måneder senere. Og så bliver vi allerede frem, kan man sige, midt i den der forårssæson, ikke? Så det vil efterhånden også næsten være mærkeligt, hvis vi ikke snakker sommeren 27, inden man for alvor tager det her stadion i brug. Og bare lige, hvor meget er det blevet dyrere? Var det en... Det skulle have kostet... det er lidt svært, fordi man blander nogle gange tingene lidt sammen. Fordi der er både de afledte effekter, ikke? Men selve fodboldstadion koster lige nu 1 milliard. Og det skulle kun have kostet 0,5 milliard helt i starten. Og så er der det her, kan man sige, de her afledte effekter af atletikstadion og så videre. Det skulle have kostet 250 millioner, og det er meget langt fra at være færdig nu, men lige nu snakker vi vel 300-400 millioner for det. Så vi ender vel med at runde 1 milliard sådan alt i alt, inden vi er færdige, tror jeg, med at gøre tingene op. Og så har Aarhus mistet en cykelbane, når vi er færdige med det her. Ja, det er store tal, vi snakker om. Jamen, jeg har sådan set ikke... jeg bare lige sådan rent, hvad hedder sådan noget, i vores nye moderne sider. Hvor meget har I udnyttet det der med, at man er i webside? Har I lavet lækre features på jeres hjemmeside, eller har I skrevet avishistorier til hjemmesiden, eller har I haft nogle... Hvordan har I udnyttet nye medietider? Det er Mathias, som det yngste menneske i flokken her. Det er ham, der har forsøgt mest i det, uden at jeg tror, uden at forklare Mathias, så er det jo aldrig blevet lige så lækkert, som det man kan se nogle andre steder, men det er ham, der har forsøgt sig mest i at gøre det lækkert. Ja, det var pænt sagt, Dennis. Jeg forstod jo ikke et ord, hvad Anders han sagde til mig, så det var rart. Vi har aldrig det her long read format og sådan nogle ting har vi faktisk rørt lidt ved, men det handler også
om tid, og om mængden af artikler og mængden af historier, der hele tiden er kommet, og som hele tiden har været utrolig vigtige. De har nogle gange fyldt mere at få skrevet historierne, og få skrevet historierne godt og rigtigt, end det har fyldt at få lavet det her rigtig lækre layout. Men det er rigtigt, vi har prøvet et par gange med okay succes, uden at det dog nødvendigvis har været en hel billedbog, vi har fået lavet der. Altså, vi har skrevet mange knastørre artikler, altså sådan helt, det kan du også høre, når det handler om jord og om flagermus og så videre, ikke? Men, og så har vi selvfølgelig prøvet at mixe det lidt op og gøre det lidt mere sexet, også med nogle podcasts indimellem, hvor vi har prøvet at give et overblik over status for hele situationen. Det er nok der, vi ligesom har prøvet ligesom at gøre det lidt mere frækt, ikke? Fordi der har været rigtig mange ord, og rigtig mange artikler, hvor det måske også sådan visuelt er svært virkelig at gøre noget ved det. Ja, og det er måske også noget, vi sådan selv har lært her på bagkant, at vi føler jo, at vi er fuldstændig inde i det her, og jamen, det der, det er jo helt vildt, for det er jo en modsætning af, hvad der skete for 2 uger siden, og nogle gange kan vi mærke, at vores læsere og øvrigt også vores kollegaer, de bliver sådan lidt, så meget har jeg ikke lige fået fulgt med. Så det der med, nogle gange lige få bremset op og få lavet den her overbliksartikel, eller som Kim siger, den her podcast, hvor man lige forklarer, nu tager vi det lige et skridt ad gangen, hvad er det egentlig, der sker her? Der kan det godt gå lidt hurtigt op i ens eget hoved, fordi man selv synes, at den ene historie, den tager den anden, og det er vi jo alle sammen helt opdateret på. Og det må man jo desværre erkende, at det ikke er alle, der lige får læst samtlige artikler, man skriver. Det lyder utroligt, det ikke gør det. Ja. Sådan er det tit, at man sidder og dybt gravet i en sag. Jeg tænker, Thomas og Robert, brænder ind med noget, eller er I faldet helt ud? Jeg synes, der er kommet meget godt svar på. Jeg er enig. Jeg synes, det er mega spændende. Ja. Også den måde, I også har taget andre ting end magtindsigt og sådan noget. Noget af det, jeg sidder med lige nu på journalisterskolen. Der man også kan få det med ind i sportsjournalistik. Og jeg vil sige, altså i forhold til det med aktindsigt, at det har også været lidt en øjedåbner for os, det der med, hvor mange gode historier der er i at søge aktindsigt. Det er klart, de skal jo udlevere alle mulige ting. Der er nogle regler for, selvom de nogle gange forsøger at komme rundt om det så godt de kan. Men når man nu lærer at forsøge dem på den rigtige måde, og de udleverer alle dokumenterne, jamen så der står der rigtig mange spændende ting, som man kan skrive om. Så det er helt klart et tip at tage med i hvert fald. Hvor meget har I kæmpet med kommunen omkring de aktindsigter? Fordi det, jeg oplever mest, når jeg selv søger, og jeg søger ret meget, det er jo, at de prøver virkelig at undgå at skulle udlevere noget. Jamen det må jeg indrømme, det har vi også kæmpet en del med. Det er 3 eller 4 gange, vi har oplevet nogle aktindsigter, hvor vi har klaget over, hvor vi ikke har fået det, vi skulle have. Hvor vi så har fået ret i vores klage over i Ankestyrelsen, og fået at vide, at kommunen havde ikke ret i, at de måtte undgå at udlevere det her, så nu skulle vi have det alligevel. Og det irriterende er jo, så nogle gange, så er der jo så gået en rumtid, inden de her afgørelser falder, at så bliver det måske endelig uaktuelle, eller det er kommet frem alligevel, eller så videre, ikke? Men så har de ligesom fået sat en kæp i hjulet på den proces, vi havde det gang i arbejde med, og vi har faktisk konkret også et tilfælde lige i øjeblikket, hvor der er nogle dokumenter, som ikke var med i en aktindsigt, som man kan sige, det er jo lige præcis det dokument, som vi så efterfølgende har fået fat i, hvor man godt kunne se, det forstår jeg måske godt, hvorfor de ikke lige vil af med, men det lugter lidt, at hvorfor det nu ikke lige var med i puljen, ikke? Som vi også har en klage hængende over. Så det vil sige, det er også en daglig kamp at slås om at få det hele med her. Ja, det er for at præcisere. Det er sket 3 gange, at vi har klaget over en aktindsigt, og vi har fået medhold alle 3 gange. Og vi oplever det stadigvæk. Altså det er ikke noget, der er blevet hverken værre eller bedre, skulle jeg til at sige, med tiden. Der kommer stadigvæk en gang imellem nogle aktindsigtsanmodningsbesvarelser, som er lidt ufuldstændige i forhold til, hvad vi havde regnet med. Jeg har for nyligt faktisk prøvet at søge om en aktindsigt i 2 forskellige perioder, men hvor den anden aktindsigt, jeg sendte, havde en del af den første periode ind under sig. Og den besvarelsen, jeg fik fra den første periode, den var for eksempel uden nogen overstregninger eller lignende.
Og besvarelsen, jeg fik i den anden periode, den havde så en hel del linjer overstreget, som jeg havde fået godkendt i første omgang af en anden person i kommunen, som havde givet mig en aktindsigtsbesvarelse. Så der er nogle udfordringer med de her aktindsigter, men jeg vil sige, vi har også gjort vores for at have nogle gode kilder på hånden til også at kunne fortælle os og hjælpe os med, hvad der kunne være rigtigt at søge aktindsigt i, så vi kunne lave de her aktindsigter så konkret og præcise som muligt. Og det har jo har nogle gange i hvert fald givet den udfordring, at de kan ikke, der kan ikke skjules noget for os. Til tider i hvert fald. Jeg vil sige bare sådan til en start, altså hvis man er meget ny i det, altså det her med at, altså for eksempel det lærer at blive hurtigere, hvis man ikke skriver, at vi søger aktindsigt i den her dagsorden plus bilag, jamen så får man ikke bilagene med. Vi synes jo ellers, at man får vel det hele med, hvis man søger i dagsordenen. Nej, man skulle jo selvfølgelig have sagt, at man skulle have bilagene med. Og, altså de her små ting med at få skrevet meget præcis, hvad man vil have, fordi at det er i hvert fald vores oplevelse, at man tit, der hvis det er måske noget, man ikke lige vil frem, jamen, så forsøger man at komme rundt om det, hvis man ikke helt præcis har fået skrevet, hvad det er, man vil have med, og tidsafgrænset det til en helt bestemt periode. Så man skal lige koncentrere sig lidt, når man sender de her aktindsigtede ansøgninger. Ja. Beder I også om den fulde aktliste på sagen, når I søger aktindsigt? Fordi det kan jo vise alle dokumenter, der er på sagen. Ja, det har vi også gjort på tid til anden, og der dukker nemlig også ting op, som vi ikke har fået med i første omgang. Cool. Har I fået mod på mere til sidst her? Går man sådan tænker, er der flere sager, vi skal i vores område her, vi skal kaste os over? Eller hvad tænker I? Eller har I fået nok? Eller? Jamen jeg vil sige nu, kan man sige, stadion er jo ikke tilnærmelsesvis bygget endnu, og som vi også lige nævnte før, så er der jo stadigvæk noget udstående med økonomi og tidsplan og så videre, så vi føler egentlig, at der er rigtig mange historier at skrive stadigvæk, og inde på vores whiteboard, der står faktisk rigtig mange, synes vi selv, gode idéer, som vi stadigvæk arbejder med, så jeg vil sige, vi har ikke kastet os over nogle nye projekter endnu, for vi har rigeligt at se til med det her projekt. Godt. Jeg har ikke mere, man kunne jo godt sidde og spørge, så bliver det nørderi i en time mere. Det er der ingen grund til at belemre nogen med. I har også stået til rådighed en time, det er meget, meget fint. Skal vi ikke, jeg stopper optagelsen her. Så jeg kan finde knappen igen. Tryk for sagen.